Halløj og glædelig jul. Det er det første, vi optager efter juleaften, så det vil sige, den, der kom ud her den 25. Den var optaget før, og der var mange, der skrev, at jeg skulle åbne juletræet, og det har jeg gjort. Det er sådan, at hvis man går ind, det kunne man den 24. Hvis man åbnede juletræet her, så fik man et skin, og så har han stillet sig der i det sted, for det er også en stor juletræ. Så er han der og leger juletræ i stedet for. Men vi skal åbne en anden gave, og næste knør. Knør. Skide godt klør. Jeg mangler lidt. Jeg tror stadig ikke, jeg kan gå op den her, kan jeg? Nej, den skal man altså gemme til allersidst. Okay. Men så tager vi den lille røde her. Den tager vi. E for open. Noget spændende. En loading screen. Altså, den er også fed nok, ikke? Jeg kan godt lide loading screen, men jeg har godt haft noget lidt federe. Men jeg har fået to loading screens i alt nu, jeg tror det er den sidste, der er. Så skal vi lige herind også. Åbne den her. Der skal jeg bruge gaver, og så får jeg vist også en pickaxe ved det her, jeg er ret sikker på. Leaf Lodge. Der vil lige den her på, den er faktisk meget fed. Jeg går lige til favorite, så kommer den nok der en gang imellem. Hvad er det, jeg skulle? Det var herind, ja. Yes. Ja, man får sådan en pickaxe her, som den ser stor ud. jeg ved det ikke, om den er det. Hvis den er, så godt, at den ikke bliver brugt så meget, nu må vi se. Men jeg skal bruge to gaver, og det burde ikke være det sværeste i hele verden. Tror jeg, det er det. Så må jeg se, om jeg kan finde nogen at spille med. Eller hvordan det ledes, det bliver. Du får et gratis skin, Luffy. Hvad er det? Ja. Hvorfor gør jeg det? Det får du ind, kan du få ind de der gaver der? Der kan du åbne juletræet. Hvis jeg vælger rigtigt? Nå. Kæft, jeg er flot. Altså, det er det, man får? Nej, det er det ikke, men det er kæft. Du får sådan et andet sådan en juletræskin. Jeg skal trykke på jul... Nå, jeg skal trykke på juletræet eller hvad? Ja, over ved sådan der gaverne der. Og så åbne juletræet? Ja. Why? Ja, det får du se bagefter, fordi så... Ja. What the fuck? Det er Bushman 2! Ja, og så senere du åbnet den over i hjørnet, der hvor juletræet stod før. Nej! Kan man vælge en gave mere nu, når det... Nå, det kan man godt. Ja, du valgte du ikke nogen i går, så ja, du kan vælge en mere. Kan du se noget der er lavet om, Ufi? Jeg er også bare igennem bygninger. Jeg er ikke inde endnu. Nå, okay, så kan du selvfølgelig ikke se det. Oh, ja, der er snow. Wow, hele mappet er sne! Yeet! Åh, du havde at se det. Ej, det er nok kun... Sådan lige et par dage, der er der. Jeg tror ikke, det var der i går, det ved jeg faktisk ikke. Ja. Der lander en anden. Jeg lander ikke der. Jeg lander ikke der. Der er en sniper. Det er måske ikke lige optimalt, når det er en, der får en shotgun under mig. Har lige for... Der er min jobhug. Oj. That works. Jeg havde fået en varme, så... Rent stor. Ja, jeg havde næsten G, men jeg... Nakkede ham her. Og fanden er det flest i det der. Og du har en loop der, okay. Vildt nok, du lige gav min en 140 med en grå bombe. Ja, det er vel egentlig max, er det ikke? Oh, wait! Wow! Where are you, huh? Where are you from? Why am I not dead? Du er herinde. Jeg er lækker. Well, he tried. Oh, dang it! Lige min sok. Jeg havde en sok. Ja, så jeg tænkte en gokkesok op i geviret, det er rigtig hyggeligt. Så når jeg lige har fået noget tid til over, så... Hvordan sidder den fast? Ja, den hænger sådan... Daler lidt. Den hænger og dingler. Ja. OK. Punktum. Komma. Streg. Sådan. Tegnes. Nufi! Wow. Den sej. Wow! Ja. Der blev det godt. Træerne på kortet. De ser rigtig mærkeligt ud nu, hvor der er sne på dem. Ja, de har fået sådan en outline. Ja, det ser virkelig mærkeligt ud. Jeg har lige været inde i Photoshop og lavet en stroke på alle de her. Ja, præcis. Gemmer mig lige stille her. De har to mand på mig. Jeg kommer. Jeg er 1 HP. Hang match. Jeg er på vej. Jeg elsker han op. Jeg ved ikke, hvad det er. Han er død.
Wow, okay, nu fik jeg ikke engang lagt tårnet ned, så kan du bare... Jamen, det, altså, det var... bare rigtig ulven kom, eller hvad? Jeg siger bare, der var to mand ude på mig, det er det, jeg siger. Men jeg gemmer rigtig meget en busk til min fordel. Og ja, den skal du bruge den her, Nuffy. En gave. Den har jeg klaret. Okay. Thank you. Hvad var det? Det var en guldtag. Køn, er du klar? Vi laver udspringskonkurrence. Okay. Klar? Ja. Hvad? Oh. Er det ikke en meget lille... Vi kan da godt lave en større... Det tænker jeg da. Jeg går, vi vil skudt ned, men altså... Det var da 1 meter vippen, det der kønne. Men det er også den ene... Det... Ja, nu tænker jeg, det er ikke så godt i virkeligheden. Okay. Kønne! Hvad? Jeg tog fall damage. Men det er da også dumt nu, fi. Det gør jeg nok også nu. Nej, jeg rammer lige. Så der var der, jeg får den bedste score. Okay, du laver den også lige lidt højere, hva'? Ja. Jeg tænker, jeg skulle lige overgå der, uden at tage fall damage. Så... Jeg bruger lidt bål, du kan bruge det andet her. Jeg dør her! Jeg går sgu begge bål. Kom herover. Jamen, jeg... Det er mig. Jeg laver udspringskonkurrence på fliser. Det er sådan, det fungerer. Giv mig det samme som kønne. Åh. Oh, jeg har spawnet udenfor den. Fedt. Jeg fik det samme som dig! Hey! Very nice. Og et midkit, lol. Ja, det... Ja. Så har du prøvet igen jo, kan man sige. Ja. Så er det da først, at jeg går hen og dør. Okay, jeg kan også godt. Løb, hop, rul. Ja. Men jeg skulle lige have min hjerne med, så jeg blev lige nødt til at fortælle, hvad den skulle gøre. Kan man nå lave to, tror du? Ja. Yeah. Wow, toxic spiller. Wow. Der er et midkit derovre. Jeg skal ikke bruge det midkit. Det er fucking flop også. Der er en, der sniper efter mig. Og en ader efter mig. De forstod, jeg sad i en busk. Ah, det var det. Wow! Du havde rigtig meget til. Jamen, vi er rigtig sjovt det her. Det er rigtig skægt, faktisk. Ja, det er så skægt. Det er jo pisse, det er pissehammerende sjovt det her, faktisk. Ej. Det synes jeg bare, der var skægt. Er det jo pomfritten på den 19 minutter? Ej, du er pisse irriterende, faktisk. Så hellere dø til udspringskonkurrencen. Hva? Ja, det var det, jeg prøvede. Ja, det er faktisk rigtigt. Knæhus herude, eller et ishus? Ja, over i pladsen. Jeg lader godt lige mærke til det, tænker jeg ved at lande. Hvis det er den, du tænker på. Det er bare... ja, der er ja. Okay, hvis du finder en shotgun eller sådan noget, så må du meget gerne sige det. Ish. Jeg har fundet 2 gaver i det hus her. Jo. Hvad har du fået, Vicky? En skar og en hunting rifle. Du har med dig. Han er lige på mig. Han er på mig. Han er hvid. Han er nok. Han er over i fiskerestaurant. Åh, fuck, jeg ikke. Det er Mads. Så kan I se ham. Wait, jeg står i hovedet på ham. Skader ham 80. What the fuck? Lige fighter lidt. Det. Det er sat med heldigt. Der er nok en. Nice. Men jeg ved ikke om du er den sidste. Det går, det var det faktisk. Der var det lige helt kalkuleret, at jeg huskede, der lå et medkit derinde. Det er godt husket. Det var slet ikke fordi, jeg bare smadrede alt med mit lyssværd og fandt det. Nå, men det... Nej. Det... Jeg kan også huske, at det var et bål hernede faktisk. Nu har jeg lige husket det. Fordi jeg så det, men jeg huskede det. Så der går jeg lige over. Ja, tak. I am K. Omings. Er en skar til dig? Er der andet heroppe? En gave! Mere! Hånd i hvert fald mere, okay. Vil du være, jeg tager hånd i rifle. Ja, men jeg har også en. I stedet for normalt sniper. Ja. Hvor fik du honningrifle fra? Jeg fik også en gave før jo. Nå ja, det er rigtigt. Oh, ja. Du har fået så mange gaver. Ja, det, jeg tror det er 4. gave. Ah, 3. gave. Og så fandt du også en, tror jeg. Det game her. Nej, jeg har ikke fundet okay. Det. Okay. Og det er fordi jeg fik, at du også airdrop, jeg tænkte på, at du har gaver også. Det er ikke en gave. Nej, det er det ikke. Lidt, den er pakket lidt ind som en gave. Men du lyver. Ja, det gør jeg faktisk. Jeg fandt nemlig lige 3 slørfisk.
af Nuffy. Du løber lige forbi dem, men... Jeg synes ikke noget. Very good. Green team! Oh. Det er faktisk lidt sjovt, fordi det er sådan et ordspil på Dream Team, men det er bare Green Team i stedet for. Er det ikke bare godt, når jeg skærer det? Det var hverken sjovt eller et ordspil. Sådan et spil... Det var ingen af det endeliggørende. Jo, sådan et spil på... Jo! Jo. No. Det var ikke no. Sjovt overhovedet, men er det ikke sådan... Nå. Det var lidt... Ja, ja. Shut up. Okay. Bing! Ej! Hvordan var det ikke et HS, mand? Han er nokket en her. First time med riflen. Ja, jeg fik ham med riflen. Det er på mig her. Der kommer jeg hele tiden. Han er ramt 150. Og der er en på mig også. Ja, han er død. Han gik i min anden fald. Det er godt. Kommer. Jeg tror ikke, der er nogen respawn lige nu. Nå. Så er det lidt heldigt. Wait, hvordan fanden rammer... Jeg er bare først ham for... Hvordan fanden rammer... Først er det ham, ikke det der? Jeg skal måske bare skudt ham, men han havde et lysvær i hovedet. Ikke i hovedet, i hånden. Han er lysvær lige i hovedet. Prøv at se det. Han er lysvær i gennem hovedet. Waves. Han er hej. Og fuck han... Okay, what? Jeg så ham ikke engang. Han er et hoved. Dead him! He dead. Han spændende kommer. Han er snemand! Det er kaldt... What? Var det dig, der kastede nej, mig? Nej. Så rammer han 134 med en grå tag. Jeg vil ikke se ham. Eat! Oh, eat! Thank you. Duk. Den lyder så voldsom. Jo. Men det er også... Altså, det burde også være lidt voldsomt for en båd lige i hovedet, kan man sige. Helt sikkert. Men... Oh shit. Det er vestfra. Ja. Åh, der er en der. What? Jeg hopper af. Ja, jeg bugger bare igennem alt. Men det kan jeg se. Han har skaldet ham der. Han er ramt 30 hvid. Okay, han laser mig, man burst ham her. Har din spørfisk. Wow. Skaldet her. Jeg ramte en nok. Nice. He did it. Ind i midten. Det er der, man plejer at respawn. Ja. Prøv at lige løbe op til tanken, den ene af dem der. Det er den, der tæller. Du er on fire lige nu, hva? Prøv op. Oh shit. Han er nok. Oh nice. Vi skal op til slottet herop. Skal du op og være isprinsessen? Jeg skal være Elsa. Det er, kan du ikke ligne Elsa, synes du? I virkeligheden, eller fordi der gør du? Ja, det gør jeg. Men jeg tænker mere på grund af det her skin her. Er det ikke totalt Elsa-agtigt? Oh, så meget. Ja? Du har bare high ground, det kan jeg se. Jeg er prinsesse high ground. Jeg skaffer lige nogle sløbefiske. Har du ikke stadig en laser? Jo, men jeg tænker, at komme til at den er bare meget en sådan eng og en rum. Så tror jeg, at du smadrer alt rundt omkring mig. Og det har jeg ikke lyst til. Krimusi. Aha. Prøv at kaste en snemand op. Det var ikke, jeg prøver at kaste en snemand. Det er noget voldsommere. Ja. Det er bare en snowman. Jeg er røget nedad. Ja, jeg holder den bare lige okay. Til det der, det er forsvundet. Nu står jeg ikke. Nu kommer jeg til at tage et stort skjold med i stedet. Har du nogen af jer? Jeg kan løbe tilbage til den. Okay. Der er en, der løber op derovre. Ja, og hun lige op syd for os. Han er nede. Tror jeg. Nej, what? Den er shockwave, okay. Respekt for, han lige prøvede no-scope der. Ja, ja. Og de her pind er egentlig. Gør jeg også. Så
jeg kan også være festlig, hvis det skulle være. Oh, så festlig kan jeg heller ikke være. Oh. Okay, han one-pumpede mig. Han har en guldpumpe der. Ah, du heldig. Ved du hvad? Det bliver sgu analkammeret. Gør det det? Okay. Det er det. Jeg tror, vi har det for os selv, så jeg tror måske, jeg lander på... Zipline. På Master 3000. Ja, ja, ja. Alrighty. Ja. First perfect pine. Er du meget kort? Nej. Ej, du lander fint nok. Ja, tror jeg. Tror jeg er Gucci. Jeg tror også, vi er alene. Og det er fint. Selvfølgelig er vi alene. Der er ikke nogen, der lander herude. Jeg lander ikke alene. Der er en lame, der står og krammer muren her. Jeg tænker, at det kunne lande så tæt på en mur. Kønner! Delivery! What the fuck er der allerede? Okay, her er der en mini. Se lige mit analkammer. Skide godt. Kig ind i mit analkammer. Ja, jeg gik ind i analkammeret, det gjorde det. Vil du kigge ind i mit analkammer? Nå, nu tænker jeg, jeg tænker, det er nok, hvis jeg den har været herinde. Er det ikke? Tror jeg. Okay, så. Ja. Fundet nogen af de der? Jeg har fundet én. Jeg har fundet en normal skar også. Det vil jeg gerne. Det vil du gøre, eller? Jeg har fundet en af dem. Anal beads! Der er en gave, ja. Har du flere af de der egentlig? Nej, jeg har brugt dem altså. Det er så... Ja, det er ikke værd at teste, fordi de er kun en dag. Men om man kunne smadre de der isblokke der, sådan... Jeg har fundet sådan en der også. Du finder bare alt. Jeg var bare lige nå på den. Jeg har kun fundet en af dem der indtil videre. Det er mærkeligt. Mystifystisk. Ja. Ja, lidt. Ej, det kan ikke passe, at der ikke er en mere. Okay, jeg fik for lige 4 rockets i en normal armor crate. Skal vi? Jeg kan give dig nogle rockets her. Jeg har sådan en... Jeg har fuld. Nå, så kan jeg bare holde. Der er en rocket launcher hernede. En gave. Den. Jeg har fundet en af dem der, men jeg har fuld rockets allerede. Det er voldsomt. Ja, det er faktisk ret vildt. Gør vi det, så spawnraten ned på dem. Det har de vel nok, hvis der kun er en i alle de fryser der. Jeg synes, det er sindssygt heldig, men det føles ikke som om, at I har sat spawnraten ned i forhold til de spillede spil. Nej, det er rigtigt. Man kan bruge, man kan vist nok bruge de her kulstykker til at fuel et bål. Nå, griner. Og jeg tror så, det er en meget god detalje. Ja. Så et eller andet med. Jeg har ikke prøvet det selv, så jeg ved ikke, om det bare om det passede. Men... Og det skulle vist så få bål til at vare længere tid. Nå. Sindssygt. Lavtag. Hvor er der sådan en upgrade station her egentlig? Det ved jeg faktisk ikke. Men nu lyver du. Nope. Jeg har ingen idé om, hvor den er her. Jo, jeg tror faktisk godt, jeg ved det. Ah. Er den ikke lige? Jeg tror, den er lige ved mig. Er den ikke lige? Nej, jeg tror, den var herinde. Jo, den er herovre faktisk. Nu jeg tænker over det. Jeg tror, den er herinde. Now, så du da, vidste all along, hva'? Nu da jeg tænker mig om... Ja, den er her, det er rigtigt. Jeg har aldrig brugt den før, men jeg synes, jeg har set den herinde, når jeg har været herinde. Også mange mats, det koster. Ja. Yeah. Jeg overvejede og så opgradere min rocket launcher. Jeg gør det nu, Fy. Så farmer jeg bare mere. Nu har jeg sådan en i guld. Yes. Der er to folk der. Der er to folk, der kigger på os. Oh shit! Okay. Jeg blev da boomet der. Jeg blev en boomer. Okay, jeg spiser lige hurtigt to store skjold. Ehes. Han hopper igennem min lysning, og det er selvfølgelig også rart. Hvor er den anden? Han er, de er begge to her ved mig. Okay, okay, hvad? Jeg reloader lige. Ja, jeg tror ikke. Au. Okay, hvad? Han døde hernede. Den anden er her ved mig. Åh, ham. Jeg er floppers. Der er en her. Au, jeg blev one-pumpet. Nice. Det var for langt. Okay. Kan du kolde herind? Ja, bare begynd. Scuff Games! Det er ja. Og der er en, han er høj op. Ja, ja. Han kan ikke lide mig.
Han er velkommen i klubben. Ja. Fanden, hvordan rammer det der, ikke? Han er nede på mig. Er han nede ved dig? Ja. Oh shit! Åh, oh, man! Der. Der er en i ryggen på dig. Ja. Det er skuffet, det her. Ja, jeg er derude her. Må jeg bare få en af dem med ud. Ja, lad os så fast her. Jeg er død. Jeg fanger min bølse. Ej, det er selvfølgelig heldigt, når vi lige har den i guld der. At, og det er ikke engang forholdt de to der, okay. Og så sidder man op på en bakke. Piu, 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 piu. Ej, det er jo heldigt. Det blev også lidt skuffet. Det blev lidt skuffet til sidst, synes jeg. Det er jo heldigt. Sådan er det jo. Sådan er det jo. That's life. Men stadigvæk, vi kan konstatere, at den der lorte launcher der, den skal væk. Den er altså mere OP end lysværende. Ja. Yeah. Den er virkelig frustrerende. Ja. Yeah. Men den er ikke, jeg vil sige det sådan, i forhold til Bruden, den er ikke nederen at spille med. Nej, men den er forfærdelig at spille imod. Helt sikkert. Men Bruden, den var vi jo også begge to enige om. Det er jo ikke engang sjovt at spille med. Nej, true. Det er stadig rart, når man prøver at kende den der. Ja, det er rigtigt.